Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Creative endnu en gang, og det er sådan et escape map af en eller anden, der hedder Word Andrew. Jeg spillede et af hans map før, der hed Prison Escape et eller andet. Der med Psyche og Freak og Bimse var med dengang. Nu er der kommet en 4, som er sådan den sidste, men den er delt i 2. Men det er den første del af den. Vi ved ikke, når 2'en kommer, men når den kommer, så spiller vi også den. Og det er sammen med Psyche og Bimse og Nufi. Og det er lidt anderledes end der, for man har sådan forskellige classes, som har forskellige perks og sådan nogle ting. For eksempel, så har jeg en her. Eller, jeg er en potion maker, tror jeg hed. Og så tog jeg bare det her skin, for det passede til. Så det er sådan noget, jeg har 1 HP, men har masser af shield, og så har jeg en revolver. Og så er der nogle af de andre, der har en infantry rifle og mere liv, og den ene har en boo og sådan. Det er lidt forvirrende, men ja ja, jeg tror, I forstår sådan nogenlunde det. Det er ikke så vigtigt med class, det er bare for, at man er lidt forskellige. Så i starten, der var det meget sjovt med, at den går drille hinanden, i hvert fald for de andre sider. Jeg er den gode gut, jeg går ikke og nakker folk, medmindre det er højst nødvendigt. Ja ja, I får nogle clips fra det her. Med en ind i de clips, selvfølgelig, koden kønner ind i itemshoppen. Abonner og like også gerne, hvis I ikke allerede har gjort det. Nu vil vi være dit password. 26913. Wow, okay, du har ikke set, hvad Bjørn har sagt til dig. Stupid. Ja, kunne den have advaret mig? Han kunne simpelthen have advaret dig. Hvis jeg ikke bare havde kendt Bjørn, så kunne jeg have siddet her i dag. Så havde du stadig haft en Fortnite-account. Det er lidt irriterende, at I har det der. Prøv lige at lave en skud med sidewind. Det er budget, det der, Bimse. Ja, med. Shit, Bimse. Man skal være 4 ting. Okay. Damn, der er 4 forskellige karakter. Jeg er medic. Jeg er... Hvad vil jeg være? Jeg er en assassin. Jeg kan godt lide Assassin's Creed. Jeg har slet ikke kigget på det endnu. You can be my hero, babe. Lad mig blive din hero. Jeg vil være tank. Jo, det kan vi godt. Jeg har ikke set, hvad 4'en er. Vi kan godt, det kan vi godt gøre. Skal vi tage skins på, der passer til, hvad rolle man er? Altså, det her, hvad er det her? Det er sgu da et assassin skin, det er på. Det her. Det er det her, det. Okay, jeg synes, det her, det er jo ikke en medic skin. Ej, det er lort. Potion maker, har vi sådan? Er der ikke nogen, der har sådan en... Hero, så kan Nufi, han kan være Fie Laversen. Jo, så lad os lige bag ud. Okay. Men okay, vent. Skal det egentlig om... Okay, Nufi er Fie Laversen. Jo, Nufi er Fie Laversen, det er fint. Jeg er ikke Fie Laversen. Bimse er Hiner. Jeg er en potion, jeg har en potion. Fordi Flytrap er en held. Kønne, du har den der potion, ham der... Ja, har du ikke... Witch-doktoren. Ja, witch-doktoren, jo. Jo, der er potions i som backbang også. Yes, okay. Det kan jeg godt være. Okay, hvem var det der lige slog en kabout? Det der pickaxe står rigtig godt til dit skin. Og vi spawner på forskellige steder. Hvor jeg har sådan en crossbow. Nå, okay, den er vundet. Og jeg har dobbelt crossbow. Jeg har crossbow og en explosive bow. Jeg har også masser af healing. Hvad skal vi? Giv mig noget healing. Jeg har minis. Det er mit. Hvor er I henne, drenge? Det står jo rent. Kan jeg springe mig selv? Jeg skal lige finde ud af det. Det kan jeg godt. Er nogen? Hej! Vi er alle sammen her. Er der nogen, der skal have healing? Det må man ikke sige, Bimse. Må man ikke? Det kan man også godt. Okay. Tak, Nufi. Oh, så kom. Så kom jeg, min man. Hvad kan du? Okay, what? Okay, jeg prøvede en gang, mand. Drenge. Vi er et hold. Rolig. Der er ikke nogen, der skal fuck med mig. Det kan jeg simpelthen ikke holde til her. Altså, jeg har... Au. Okay, drenge, skal vi arbejde sammen som et hold, måske? Okay, ja. Godt. Nu må du har dræbt mig en gang, Bimse. Altså, vi kommer aldrig i gang. Du tog et til Bimse lige nu. Okay, sådan der. Nu er vi klar. Nufi. Okay. Jeg har ikke dræbt nogen. Jeg er faktisk den søde her. Herude nu. Vi skal finde ud, drenge. Hvor er det, jeg er henne? Jeg er good guy nu. Godt. Jeg har fundet stien videre, drenge. Later. Hvor er det henne? Yeah. Og ja, lad os lige finde ud af, hvad vi skal i det spil overhovedet. Det er lidt svært at stå på det her. Godt. Kan vi så gå ned i hul? Det går ud fra. Ja. Man kommer ret langt ned her.
mig også over her. Okay, yes, yes. Wait. Bimse, nej. Reloader. Hvad skal man her? This is very fuck. Op på. Very fuck. Sådan der, okay. Jamen, jeg er jo en assassin, jeg er gået i forvejen. Nå. Ja, men jeg dræber dig. Så kom. Okay. Oh, drenge. Jeg er sikker, hvor du vil lege den her leg nu, men jeg er lige trykket på checkpoint. Dreng. Hallo, hallo. Er jo Dan Ander, der skyder mig. Nu fik du lidt i vejen. Jamen, jeg prøver ligesom at komme igennem her med. Skal man ikke? Skal man hoppe over her? Hvad? Jeg ved, du er low. Nej, han one shot, han one shot. Ja, okay. Lad mig... Her, ease top. Jamen, Saki, du skulle bare spille det her map alene, tror jeg. Prøv, er du klar, hvor lang tid det har taget os på de andre maps? Det her map er ikke nemt, Nufi. Det er nemt lige nu. skal bare... okay. Jeg sidder stok. Yeah. Godt gjort i forhold til det sådan nemme. Jeg sidder ikke stok. Check. Jeg ved, hvad med skuddet, du sagde det. Nej, bare rolig, drenge. Jeg er ved nu. Jeg har checkpointet. Oh my god, Bimse. You're so stupid. Hvad er det her? Nå, det er en, vi skulle skyde. Okay, ja. Hej. Er det forkert, at vinduet hoppet ud af? Vi er ikke hoppet ud endnu. Hop det ud. Nå, det der vindue. Ah. Nå. Jeg tænkte også lige, vi skal ikke ud af det. Jeg har klidret vejen. Ned ad vejen. Se, vi får slet ikke set mappet. Nej. Okay. Hvis du kunne lade være med at skyde en anden fra nu af, så kan det da være, jeg har lyst til at... Nej, du skal tilbage. Det er den anden, vi skal op på. Det er den anden, vi skal op på, Nuvi. Den der. Fra den anden, side af. Jeg håber, du falder ned. Hvad vil du gøre nu? Oh, shit. Kan man få... Vi skal den der vej, kan den anden vej. Det er den anden vej, gør det. Jamen, Saki, han er lidt i vejen. Jeg går foran dig. Oh, fuck. Han har været oven på mig, og så røg han ned. Oh my god. Hey man. Der! Oh my god, det skal helt vejen ned igen. Oh, det er fedt. Han død. Jeg forstår altså ikke min rolle. Hvorfor kan jeg revive teammates, når jeg ikke har den? Det forstår jeg heller ikke helt. I finder ud af det hele, Bimse, bare roligt. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg har det dårligste våben og det dårligste liv af os alle sammen. Når det er, at jeg... Hvor meget liv har du? Det er fordi, du er assassin. Det er fordi, du er pishurtig. Hvor meget liv har du? Vi har 50 liv. Er det det eneste? Åh, oh, shit. Hvad fuck er det for noget lort, altså? Jeg har 200. Er du poised up? Ja. Jeg er med. Ouch! He did. Nice. Han har skjold. Ja, vi gør sådan her. En tank ham. Det var sådan, jeg mener. Fire in the hole! Bum! Jeres tank kommer nu. Slå mig. Nu bliver vores tank, så... Nå ja, det... Ja. Men det er også derfor, jeg er pisse langsom. Bare roligt, vi klarer det uden dig, Nufi. Ja, det virker sådan. Så venter man bare på dig, kørende. Ja. Du tænkte, du er vores hero. Nå, det er også en tank. Ja, det tror jeg. Hvor skal han herfra? Der skulle aldrig være en tank. Der stod han var tank. Hvor skal han herfra? Jeg tror, vi skal skyde... Kan du hoppe derhen? Boing! Very nice, very nice. Men hvad? Hvor boinger du på? Er det en boing på sengen? Det er en boing til... Hallo? Åh, boing mig, mate! Uish! Hallo, jeg skyder alle sammen nu. Hallo! Nu vi kan bare nu vi kan give one shot os alle sammen. Men bare en her. Hvad er det, du skyder efter? Hvem Der er en deroppe bag. Der, oh. Lige præcis. Man kan ikke ramme mere fra. Jeg har... Han død. Så. Lad nu være med hele tiden sigt på mig. This is very, very weird. Åh, der er en med her. Åh, der er en her. Han har meget liv. Sky ham. Han død. Så lad os tænke komme. Hvorfor? Oh my god. Hvad? Åh, oh, pas nu på ham. Bare åbne døre. Undskyld. Nej! Jeg falder også ned på bimsen. Skal du op der? Jeg er helt! Jeg er absolut helt! Space to redeploy! Nå, det havde jeg ikke set! Wow! Det er kun mig, der kan det, fordi jeg er en assassin. Kun han failer det hop, ja. Okay, jeg kan have 25 HP i alt. Hvorfor dør de da ikke? Okay, hvor meget HP har du, mate? Jeg kan redeploy! Det har jeg ikke set, det kunne jeg. Oh my god! Du skød ham sidst, mate. Jeg har 18 HP. Jeg er ved at dø, mate. Kan jeg få en heal? Ja. Den var jeg sgu ikke klar på. Hvad blev der, at vi skulle vente på holdet, drenge? Ja, men nu, jeg havde ikke... Jeg ja, ikke ventet nu. På mig på noget. hvor skal vi hen her? Ej, nu er I dårlige nu til at finde vej, hehe. Jeg kommer og hjælper jer, fordi jeg er så langt. Ej, nu fint. Det er godt, du er ret langt. Gå væk, kønne. Gå væk, kønne. Jeg går væk. Så er det han er lort. Ej, vi ses. Ja, det er lort. Det bliver... Ja, det bliver respawn. Ses hej. Kom ind på den der. Ja. Jeg har ødelagt noget. Åh, det var nok meningen så.
Ah, jeg tror det var meningen, Bimse. Kæft, jeg er klog. Du har smadret alting, altså. Hold da kæft, du er smart. Jeg er smart. Er I med? Jeg er med. Vi vender på Sagi. Bimse. Bimse. Vi løber. Bimse. Bimse, please ryk dig. Bimse. Vi løber. Bimse. Ryk dig mere. Skyd en Ufi. Mate, jeg står med min boostbind op til lige. De kan bare komme. Jeg suicide bomber den. Oh shit. Okay, han kom. Jeg han redde dig. Han sejrede, mate. Kønne flygter. Jeg stopper kønne. Er det bare lige nakke egentlig? Jeg bare lige clear vejen for jer andre. Tak, jeg venter på dig. Ja. Nice. Oh, he dead. Jeg nakker to af dem. Er mere. Oh, he not dead. Oh, he definitely not dead. Ja, de er døde nu. Okay. Fuck, det er altså. Det er en lorte klasse, jeg har. Jeg har lorte på mig, jeg har lorte liv. Jeg er faktisk glad for, at jeg er nået at blive hende her i stedet for. Men en eller anden nøflig nufis klasse. Det er bare, joke, det er bare griefing class. Hov, oh, hvad var det? Jamen, det er skyde. Er der nogen ovenover? Ah, der er noget i hjørnet her. Ja, ikke, men er du? Han er død. Lad et checkpoint. Jamen, han er død. Hvad er det? Åh, shit. Go first. Jamen, se fucking nok om lige. Hvor er det god timing. Vi har skadet ham over 20. Okay. Du har så fucking godt livet en joke, altså. Jeg er griefer ikke mere nu. Nu spiller det over. Det var simpelthen. Fuck, du kan ikke sige, nu engang. Stopper vi med at griefe. Eneste gang, der er du lige har griefet en. Jeg siger, jeg stopper nu. Jeg ramte ham. Jeg er den første, der ramte ham. Han er en boss. Det er derfor. Boss Lightyear. Der står, han hedder Tartar. Ah, det er en boss. Og det er kun Nufi, fordi han er helten. Åh, oh, Nufi, det er din tur. Jeg er også ja, selv tak for, at jeg kommer og carry os. Du kan ikke se ham, drenge. Det er LP. Han har ikke meget liv tilbage, tror jeg ikke. Jeg står bare og tænker ham her. Ja, jeg står der og smækker ham lige skatten. Ja, jeg står bare og tager alle skuddet, mand. Godt taget, Nufi. Altså, jeg står ude af distance, og jeg er en assassin. Jeg kan bare blive herinde, hvis jeg har lyst til det. Han døde! Selv tak, drenge. Vi leger hide and seek. Prøv at finde mig herinde. Prøv lige, jeg tror ikke, I tør. Han sidder bare ready med boon. Ej, Nufi. Har du? Vent, I kan se min nametags. Ej, det kan vi ikke. Jeg kan se jeres. Er du det? Okay, yeah. Fucking hacker. Men hvad? Du har den bedste klasse i hele verden. Og så er du kæmpe hacks for sammen. Herovre. Kan I se mig? Ja, så hop her, hvor jeg skyder. Ah. Nice. Lige der, kønne. Lige, hvor jeg skyder. Er du klar? 3, 2, 1. Nej. Godt, no. Hvorfor er jeg slow, Ejner? No. Would you still be in love, baby? In love, baby. Kæft, der er meget jord mere. Ja, han døde der. Ses. Jeg prøver bare at tage den der ud. Åh, ja. Ikke skyde mig. Eller er det bare, fordi jeg ikke spænder den op til lige, den tror jeg, det var. Rammer det der ud. Åh, shit. Jeg rammer mig selv nu, tror jeg. Back boys. Jeg tager mig den der nede der, hvis I bare tager sådan. Ej, hvor nu fjerne dræber man lige med, så ved man. Okay, det ikke okay, man får masser af healing her, jo. Kommer det? Nå ja. Nå ja, jeg har fuld skjold. Af hvad? Er det det checkpoint, vi kom fra? Det var det. Ej, det var det ikke. Det er et nyt checkpoint, det herovre. Hvad? Det ligner hinanden, det hele. Åh, shit, jeg blev skaldet. Hvor er han henne? Ja, jeg kan se ham. Der er miner i jorden. Pas på. Hvorfor tager du på den lort? Ah, hvor er der en, der sidder? Er han i liv? Vil du have skjold, Saki? Jeg tror, vi skal nakke de der krystaller der fra zombierne. Skal vi ikke? Så det er fedt, jeg skader 0. Jeg har nogle granater. Jeg skader ikke den der. Nej, de skader ikke. Okay. Man skader ikke mod Jaffa Joe deroppe. Det går, man bare skal nakke dem, hvis det jo... Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg får ingen. Jeg tror, jeg har derailed os. Det er sgu ikke det rigtige. Det tror jeg ikke. Jeg har svaret, gutter, på jeres... Nå, vi skal ind i den gangbro der jo. Jamen, den er lukket. Ja, men så skal vi bare højt nok op, til vi kan flyve ind. Jeg kan komme derop nu, mine ice skates, ikke? Okay, det... Er det bare det her, I mener, eller hvad? Nej, herinde. Men prøv, hvis man kunne komme derop, ikke? Og så ice skate, og så op af den her, og så flyver man bare ud over mappet. Wait a minute. Så ligesom escapet. Kan man få boost på et eller andet sted?
I think I know. Jeg ved det, jeg ved det. Drenge, jeg ved det. I know it. I know it. Jamen nu. Åh, jeg ved det også. Hvad er det, du ved? Ja, hvordan man kom, hvis der er sådan en bounce pad herovre. Den, de her træer, de bare lidt i vejen. Så skal man op på de her kasser her. Og så skal man have boost på vej ned. Vi skal have clearet dem der først, tror jeg, på en eller anden måde. Fordi så kan man ice skate over her. Nogle af dem er også væk nu. Jamen det er også, jeg ved ikke, hvordan de er despawnet. Men så kan man komme op her, og så heroppe der er en bounce pad, som man kommer op med. Man tager ikke skade nu heller vel? Nej. Og Saki, du havde været derinde, ikke? Jo, bare var en blomst. Oh, man ikke bare skal nakke. Jamen, jeg står her. Jo, den døde der, den døde der. Hvorfor døde den der? Lad os lige få det op. Fordi der er en, der spawnede. Der spawnede zombier. Og sådan en vis antal er spawnet, så dør den. Man skal virkelig være... Flipse, det skal man ikke. Man skal ikke stå i vejen for folk med is. Nej, jeg mistede isen på vej op af den her brampe. Oh my god. Man ved, hvem han dræber mig. Okay, skal man op på bounce padet, eller hvad? Det er sådan nemt nok. Ej, jeg røg ud over. Fuck, jeg ramte loftet på bounce padden. En flamberet kønneborg. Oh shit. Okay, jeg laver lige fisk ved at være rig for dig på vejen. Oh shit, du. Okay, yes, jeg skal ikke ramme den her gang. Hold den der. Down, Mr. President. Okay, jeg så op på den her. Okay. Kønne, drenge! Skyd rampen ned! Åh oh, nej, I kommer til at ramme ham. Hvor skal jeg så hen her? Han er 1 HP. Nu, Bimse, gå væk. Jeg dræber Bimse for dig, Kønne. Hvorfor er det mig? Dræb Bimse, troller ham mere. Bimse. Er der checkpoint? Et eller andet sted, der. Herinde. Hvorfor gik min stemme? Hvordan fanden kom man derind? Bimse står blot. Nå! Jeg har det kønt. Tak. Ole trap bait. Trap babe kalder de mig. Jeg springer den bare lige over. Jeg sagde, du har ikke tænkt på. Nej, det var ham, der jeg skød. Det er bare ned igen. Og shit. Oh, nej, hvem blokkede kant? Hvorfor skyder han derfra? Hvor måske vi skal her. Skal vi derinde, Kønne? Trap gå af. Tak. Jeg tror, vi skal her. Hvor ligner kunne det ikke? Der er en trap på begge sider. Fuck you, bitch! Ja, men den ene, der er noget, man kommer op på. Ja, den blå trap. Nej, så blokker du mig ned! Ja, hvad skal jeg så lige her? Lille bitch! Åh, her er et spawn pad herovre. Okay. Åh, shit. Ah, okay. Wait, hvad sker der med den shopping cart, når jeg skal bruge den til at hoppe op der? Lad mig ødelægge med dem. Vel herop. Og så over de her. Når man skal skyde dem først. I don't think so. Kan man gå igennem her, det kan man. Og op. Later, mate. Der er nogle traps, der skal baites herop. Og se, at Dan er skyd. Jeg kan lige give vejen. Jamen, jeg skal lige... Au, han er meget. Jeg bruger mine granater. Jeg gider sgu ikke det der. Find the hole! Han er død! Og der er en trap også. Er der flere end ham? Der er en mere. Han ser ingenting. Er der en tredje mand måske? Det kan jeg ikke se. Jo, der er en tredje mand. Men der er også en trap. Okay, vi går sådan her. Sager, jeg er klar. Ja. Og så... Go! Go! Jeg ved ikke om han... Oh. Fuck, det er kun den ene, der ramte. Hvad laver jeg? Der er nogen, der er 20. Det er kun den ene, der ramte. What am I the siblings? Skal vi ikke bare skyde ham nu, hvis vi får begge to hoppet ud? Han er død. Okay, wow, det virkede også. Go! Okay, det... Hallo, hvor skal man hen herfra? Jeg tænkte, at det spawn pad her, okay. Okay, boys, jeg synes lige, vi har et møde. Hvad er det? Hvad? Møde? Hvad for møde? Jeg synes lige, vi tager en fællesdød. Bare lige på hos ordet. Jeg døde ikke. Det var en, der døde. Det var mig. Det var det eneste, der ikke døde. Der var tre, der døde. Okay, jamen, så ved du godt, hvad der sker nu. Oh shit. Og man bliver møghavn. Det er noget roligt. Oh shit. Okay, hvor er han henne? Han er deroppe. Okay. Han står oppe i midten. Okay, han har intet liv, jo. Ej. Oh shit, han er der. Jeg skal skyde ham to gange, så han døde. Han døde. Tankklasser. Hit it. Tango B. Okay, nu nakker I ham altså. Han skal ikke få have lov til at overleve og gå og grieve andre folk. Han ødelægger vores hold. Hvem satte ud? Og jeg har 1 HP. Ej, jeg er nødt der. Vi skal vælge den her. De andre kommer ikke med.
Det var ikke uden grund, Bimse. Jeg det kan nu, gå tilbage, gå tilbage, gå tilbage. Jeg går foran. Så lad os lige bytte plads, så kan jeg nakke ham. Hvad så? Okay. Nu er fjernet. Assassin. Åh, ja, det er rigtigt. Jeg havde ikke set det der. No! Det var fordi, det er den stegte landing. Later beach. Bimse, der er no more shooting. Over her. Ja. Hvad, hvorhen? Bare op? Men, ellers kan du få lov til at dræbe mig en gang, når vi har fået checkpoint, hvis det gør dig glad. Næ. Wow, der er dårligt. Lige inden checkpointet, du kan. Der må du gerne. Jeg hører for det der, det er, jeg gerne må dræbe dig. Åh, oh, shit. Du ved, at det var for sjov. Skal man så ind i vinduet? Nå, du vil ikke have, at jeg, at jeg dræber dig lige nu? Jeg er good boy. Jeg siger, jeg altså, det virker ikke nemt, det der hop der. Vi kan hoppe i sengen. Nej, det er sgu ikke. Ah. Kun nogle ting, man kan hoppe i, åbenbart. Ja. Kun dem med god affædring. Der er nogen af dem, hvor de tænker, jeg laver lige Minecraft physics i den. Åh, oh, shit. Fuck. Hey, nej! Nej, jeg faldt hele vejen. Det gør jeg også. Push, man. Og så kan man se over ham her igen. Oh my. Okay. En afføringsstorm. Altså, skal man over der, eller skal man rundt om her? Rundt om. Åh, oh, helt. Det er et dårligt forsøg på den der dum. Jeg kan sgu da ikke finde ud af det her. Fucking hell. Nej, nej. Og det er pis. Jeg faldt hele vejen ned igen. Oh my god. Oh my god! Yeah. Ja! Yeah. Ja! Yeah. Oh my god! Kæft, jeg overvejer. Nej, jeg overvejer. Du gør det kraftigt. Bæse! Jeg var... Oh my god, du er... Kant! Det var en fejl, jeg var ikke engang meningen, jeg skulle blokke det her. Oh my god. Så hvem er os bygget din bro til Nufi? De har noget engang dertil. Der er ikke rygter de. Der er ikke rygter de. Vi er en der hole. Hop, så kan du skrive. Det så jeg. 1, 2, 3, nu. Ej, jeg troede at time den. Pis. Mig og Sharky viste det gengæld en, så vi. Ja. Vi var gode på at prøve at time den. Ja, begge to. Hvem, så jeg synes din hule hop ligner min meget. Har du stjålet min? Eller har du lånt den, hedder det? Min reserve? Jeg har lavet en kopi. Ja. Skamer. Yeah! Yeah! Nej! You motherfucker. Nej, så klarer jeg ikke her, boys. Lol. Jeg er jeet. Og det er nemt det her, boys. Oh, fuck. Hvor er det så crouch der? Hvis du bare bliver ved med at hoppe rundt om, så skal der ting, hvor du skal crouch igennem. Men der er ikke en rolle med sig som armor. Oh shit. Ja, vi holder dem bare væk. Vi holder dem, ja. Der er flere med AVG. Der er en i hver tårn. Åh, der er to. Nej, der er mange. Der er to i det ene tårn. Jeg nakker den ene. Fuck you, bitch. Hvordan kommer vi derop egentlig? Jeg ved ikke engang, hvad det her map gik ud på, mand. Jeg tror, vi skal op på det der i midten, ikke? Jo, jeg tror jeg også. Det er deroppe, inden jeg kom. Nu, der er ikke noget til. What the fuck? Hvad fuck? Fucking skamer. Det var fordi, at du ikke gemte ham der til mig. Det var ikke mig. Det var det jo. Man ved jo, det er dig. Det kan ikke være andre end dig. Hvem skulle... Jeg ved ikke om, hvad de har dræbt. Jeg fyrster det. Det gør jeg i hvert fald ikke. Ja, jeg fyrster ham med også. Skal man glide ind, eller skal man bare... Det er pis nemt. Men det der, det er så knap som en. Åh, det er nemt. Nemt. Vent. Åh, nej. Du missede mit skud. Ja, det gjorde jeg. Godt, nu står vi lige. Nej, vi gør ikke. Jo, vi gør ikke. Næh. Hvordan? Jeg havde set det. Jeg flexshotter, sorry. Nu vi er fra hele tiden. Sorry, du flexshot. Du flexshot, bro. Du flexshot. Oh my god. Fuck, det er en dårlig undskyldning, der er nok sin venner. Det er flexshot.
Har du ikke hørt, har du ikke hørt det er den, de bruger i Afghanistan også? Det er flink, jeg bruger. Jeg kører det, du har ikke spillet nok CS, så. Nej. Det der, når man er i CS, og runden er over, og man så lige no-scoper en teammate. Det er flink shot, det er flink shot, okay, okay. Og så er det sådan, what the fuck, og så er det sådan en flink, og så er det sådan, okay. Er I fundet ud af, hvad man skal have? Jeg tror man stadig, man skal til. Man skal hoppe over på den der is-ting der, og så går man på den der stråle. Jo, vi fik gjort det. Nej, hvad? Er det pisse nemt? Lys-ting. Altså, har I klaret det også? Ej, jeg tager det egentlig, jeg tager det ned. Herovre, Nufi, hvor skal vi hen? Det ved jeg ikke. Det herovre. Jeg har klaret det. Jeg kommer over til dig. Jeg kommer over til døren. Så venter vi her på plebsene. Ja. Wow. Such a fucking baddie. I tog den for taget, ikke? Jo. Jo. You know you don't! Okay. Okay, jeg stopper. Okay, fuck, næste gang, når du så stuck nu, fordi jeg kommer til at griefe dig så uendelig meget. Slet ikke. Nu er du fucking griefet mig helt spillet, og jeg har ikke lavet noget avance endnu. Men jeg det... tror, at det er færdigt, boys. Jeg ved ikke, hvad der er et eller andet der, men der er ikke noget spawn pad. Det virker. Og det var jeg ligesom brugt den og der en gang. Og det var en skid flickshot, altså. Flickshot! Man kan altid kalde meget sig. Flickshot. Hvor vi skal op i tårnet her, Nufi. Hvordan lander I på den der gider af? Du skal ikke lande på den, du skal over den. Over den, og så lande på den der sti der. På venstre side af taget, når du kigger på den, så på venstre side af taget. Hvad er fart over feltet, Nufi? Ja. Fuck! Man skal ikke ramme den store lysting, så bare ramme broen bagved. Du kan også bare line op efter mig, så viser jeg vejen, boys. Kønne du lort. Det var det, jeg gjorde. Nej. Kønne du lort. Det var det, jeg gjorde. Herover. Okay. Og så bare... Yeet, daddy! Daddy. Daddy, yeet! Yeet, daddy! Se! Det er jo nemt. Nok det er nemt. Nemmeste, jeg nogensinde har prøvet. Bimse var lort. Jeg var Bimse, der er dårlig, ja. Du er også lort. Hey. Bimse har klaret den! Man kan bare se, han kommer der. Yeet! Jeg er bare lidt bange for, at han dræber mig. Bimse... Intet BM. Jeg skal ikke så tæt på nu, vi var så. Nej, jeg BM'er ikke. Jeg skal ikke blive fanget i det crossfire. Lise, kom op and have a chat. Hvad med Brock? Det er ham, den. Det er... Okay. Bimse skød efter mig. Nej, jeg skød med vilje op. Jeg skød med vilje op. Det var flex shot. Drenge, vi er færdige. Det er det part 1 af den sidste map. Det er part 1. Det er part 1, så vi venter på part 2. Oh shit. Nej, det har jeg ventet på. Det har jeg ventet på. Bimse, jeg gør ikke dig noget. Jo. Nej. Kan vi jo huske, hvad roller vi har til næste gang, jo. Jeg skal være en anden rolle næste gang. Bimse! Det her, det er en lorteklasse. Sådan er det jo nogle gange, Taki. Ja. Der er noget, at de ikke nøffer Nufis klasse til næste gang. Nej, det tror jeg også, de gør. Det er for meget griefing. Where are you, bitch? Se, det er jo nemt den her, Bimse. Hvorfor har du så meget problemer med den? Why are you not dead, huh? Oh.